Kan du finde en bus? Nej! Her er en bus. Og kan du finde... Så bladrer vi op. Kan du finde en pige, der lige været i bad? Kan du det? Kan du det? Ja. Ja. Kan du finde en hovedpude? Kan du finde en hovedpude? Ja. Ja, det er en hovedpude. Dygtig. Du er dygtig til at finde hovedpuder. Dana, kan du finde en lampe? Kan du finde en lampe? Ja. Hej. Det er grønne troppe. Kan du finde en app? Nej, den har vi prøvet. Nu bladrer vi op. Kan du finde... Der er masser af det. Kan du finde... Det er æble. Kan du finde en appelsin? Kan du finde en... Kan du finde en... Noget ost? Ja! Nej, det er ost. Kan du finde... Gulerødder?